Hvis det er første gang, du spiser en østers, så dvæl ved følelsen. Træk vejret. I dig lever østersen nu. Den slipper dig ikke. Østersen er blevet en del af dig. Bølgerne vil fortsat af dine fødder. Og lav bølgelyden, når du vil finde den østers i dig, og den ro, du nu er i. Åbn dine øjne og mød dine venner med fornyet energi i krop og sjæl. Tak. Jeg synes, det var fantastisk, men nu synes jeg også generelt, at meditation er noget af det bedste, man kan gøre. Og så det der med at få en smagsoplevelse, mens man sidder i meditation, som forestiller sig, at vi fik meget fint guidet igennem, at du skulle forestille sig, at der var et hav, og vi fandt noget i vandet, og det var sådan østers, og hvordan vi så nyder den. Jeg synes, det gav en rigtig, rigtig god oplevelse, og så den her østers smager afsindig godt, så det var virkelig, virkelig, virkelig godt. For at være ærlig, så synes jeg, det er en hver gang bogus. Meditationen kunne jeg være med til, men jeg tror, det ville være antiklimatisk for mig at skulle sluge sådan en klat der bagefter. Der er stadig lidt tilbage, så det er ikke for sent. Ja, nej, ellers tak. Der er stadig lidt guf i. Ja. Vil du smage, eller? Nej.